Hej alle sammen og velkommen til den her video her. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan komme til at kalde den her video her endnu. Det er i hvert fald de sidste dage på rens. Det er vores sidste uge nu. Jeg græder virkelig meget indeni. Vi er snart væk fra det her værelse her, og det er bare sådan, vi skal pille alt det her ned i morgen. Jeg magter det slet ikke på at overveje det. Nu fordi det i dag er vores sidste uge, så skal vi i dag ud og sejle på en eller anden båd, og så i aften så skal vi have gala, så det bliver super super nice. Og så må I nyde aller sidste vlog nogensinde på rens. Filmen? Men ja, det var ikke kæft. Jeg er blevet skadet. Ja, det er ikke så godt. Nu skal vi ud og sejle. Vi glæder os rigtig meget. Og jeg også har sat flækning i, fordi vi skal ud og sejle. Så vi ses på Christiansminde, og Jonas har også godt lige været. Lige din tatovering. Læg mig lige tatoveret. Min mor må ikke se den. Hvad er der sket i nat, Simon? Tja, jeg har mistet min øre. Er det Rens største æg, eller hvad? Nej. Nej, jeg synes, du er flot, Maria. Nej. Bare det ikke. Hej, Johan. Super for altid. Nej. Det er bare så fedt at være en havfru. Jeg er glad for at være med. Nej, for fanden. Hej, Anna. Er du glad for det? Ja. Flot. Tak. Hold det, Magnus. Hvad er det nu, Magnus er der? Kom til Magnus. Hej, Ruben. Det der skarpe jawline der. Det her, det er Maria, hun er også YouTuber. Hun har været kendt, men hun har stoppet sin karriere. Simon, han er ikke oppe mere. Det er sådan en fucking selfie-kamera, der. Du er så lille, du kan sidde der, Lukas. Dejligt. Vi er hjemme fra sejltur nu her, og nu skal vi til at gå os klar til gala. Som sagt, så kan I se, at jeg lige har været i bad her. Så tænker jeg bare, at jeg lige vil finde sig mit hår nu, og så går jeg ind i gang med at lide make-up lige om lidt. Så tænker jeg, at jeg finder mig inden gør dig klar med mig til gala. Så er vi klar, var Line? Har du lige fået lagt noget øjenskik på der af mig? Ja. Jeg finder mig en gør dig klar med mig til gala. De andre venner sidder derinde. Vi har lukket op til et andet værelse, det må vi ikke, men vi har gjort det alligevel. Maria og Simone og Laura er derinde. Nu er vi så færdige med at gøre os klar til gala, ikke? Jo. Jeg er ligesom min øring, jeg er sådan lidt, når jeg har lagt min makeup, og her er min kjole. I ligesom min kjole her, så sådan ud, og min sko er her. Så nu er vi klar til gala. Yeah. Mega glad for det her, seriøst. Jo. Hej, Hej. Hvad laver vi? Vi sidder og venter på, vi har taget billeder til gala. Vi venter på min galapartner, som ikke er her. Vi tager hun for. Jeg ved ikke, hvor hun er. Det er Simone, som har valgt til min nye galapartner nu. Du ser godt ud i dag, Fred. Og det kan du også. Filmer du mig? Ja. Og det er sindssygt, det her kamera. Jeg synes ikke, jeg kiggede. Så vi her, og vi lige får taget parbilleder. Hallo. Jeg blev også slavet, så det er fint nok. Ja, jeg fik lige sådan en lille pris her. Godmorgen, eller det er overhovedet ikke morgen mere. Vi har spist frokost, vi har gjort rent, vi har lavet alt muligt. Klokken faktisk sådan, hvad er den? 1? Ja. 1, sikkert. Og undskyld for, at vi lige fik startet den, og ikke fik afsluttet den i går. I går gik vi egentlig bare i seng, og sådan noget, fordi vi var hertrætte.
fordi vi havde haft gala hele dagen. Men jeg håbede, I nød de klip, I fik fra gala. Nu står vi inde her og er lidt rigtig meget ked af det faktisk, fordi at, vi skal tage på vores værelse ned nu. Vi har gjort rent på alle fællesområderne hele dagen i dag. Jeg har gjort rent i og vores spisesal, det har taget sådan 4 timer eller sådan noget. Det har det også taget for Line at gøre hendes område rent, så det er fedt. Så vi gør hele skolen rent til SMS'e årgang 16-17. Fordi det hedder ikke rensmærke, det hedder snart Svendborg Media og Sportsskole. Men nu skal vi til at gøre hele vores værelse rent, og vi græder fucking meget. Prøv lige at se, vi skal til at sådan pille alle vores ting ned op. Sådan, altså, alt skal bare væk. Det er vores sidste nat på det her værelse. Altså RIP 104. Ja. Men vi bliver nødt til at gøre i gang med at gøre rent nu, så vi ses bare midt i vores rengøring eller vores pakning her. Så får I lige at se, hvordan vores værelse ser ud. Prøv lige at overveje min væg nu. Jeg græder faktisk virkelig meget. Din væg, den er også helt tom, og vi pakker alle vores ting ned. Og det ser bare så forkert ud, det hele. Nu har vi efterhånden fået pakket alle vores ting sammen og sådan noget. Vi mangler lige at få pillet ned derovre. Og herover har vi fået ryddet hele vores hylde. Der er ikke nogen beeps mere. Vi skal lige have den der ned også, og så har vi lige lidt forskelligt her liggende også. Vi har pakket 104 ned i på en vogn, kan man sige det sådan. Her har vi alt mit lort heroppe foran. Her har vi noget mere lort og Lines bord og lidt forskelligt. Kommer til at savne 104. Oh shit. Sådan. Så ruller vi bare herude af. 104 skal være der. Vi kigger på resten af vores ting i gruppen med, fordi Emil siger det ikke nu. Så skal vi vente til i morgen. Åh, oh, shit. Nu kan vi lige have elevator. Vi sidder på det her bord. Det er bare